sagt, så har vi. Velkommen til kanalen. Nu går vores 18-hullers scramble videre. Ja. Vi ligger 2 under efter 9. Ja. Nu skal vi se, om vi kan lave yderligere 3 under på bag 9, for at nå målet med 5 under. Så det glæder vi os til. Nu tager vi den herfra. Det kan godt være, at der kommer en masse danske ord, som ikke sådan rigtig er kendt som danske ord, men det er fordi, jeg aldrig har boet i Danmark, så I må have lidt tålmodighed med mig. Vi tager den derfra. Vi har 142. Pinden lidt til højre, så jeg tror simpelthen bare, at vi skal sigte efter midten af greenen. Og jeg tænker, vi holder os fast i samme rutine, ikke? Mig først, yes. Så har vi dig som backup. Yes, sir. Mit helt store mål er også måske ikke at smide 4 bolde væk på bagni. Fair enough. Men det er driveren, der er skyld i den, og det klarer vi nok. Nå. Jelling Golfklub 10. hul. 3 under på bagni. Her kommer vi. Det var for mig venstre. Ja. For fader du ikke, ven? Ja, vi har et fint indspil dernede fra, som jeg lige husker det. Den er taget lidt tykt. Prøv bare at spille sådan et helt lille 8-jern i en lille fade. Sådan lidt ligesom det slag, jeg lavede på hul 1. Ah, kanon. Passer den længe? Ja. Yes. Sådan. Stærk slag, Jens. Tak skal God start. Så kører bussen. Er du noget i den, eller hvad, Jens? Lidt venstre højre? Selvfølgelig er det op ad bakke, det er klart. Ja. Meget op ad bakke. Jeg tror altså, måske noget venstre højre, men ikke helt vildt, tror jeg. Nej. Lige der. Ej, den tog mere linje end det. Ja. Faldt alligevel en del. Alright. Ikke dårligt. Trill. Ja. Nå. Ikke dårligt. Vil du have den i? Ja, skal vi ikke lige. Bum. Stensikker par på første. Den tager vi med. Vi nåede ikke at sige det op på T-stedet, men kæmpe skud ud til Jelling Golfklub, som vi render og spiller deres skønne 18-hullersbane her. Absolut. Vi giver fornige fremragende til. Altså, det er virkelig lækre greens, fairways, det hele spiller her bare. Og nu kommer vi til bagni. Den husker jeg ikke så godt. Jeg husker den mere kuperet, end fornige var. Så, Men altså, jeg kan også kun ekko virkelig godt anlæg. Jeg snakkede med dem før. De sagde, at de har 4 ansatser i greenkeeper-holdet. Det er ret imponerende, hvad de kan lave med 4 mennesker. Tag ud og spil Jelling Golfklub, hvis I får muligheden for det. Helt 100. Det er fantastiske mennesker bag. Yes. Videre til 11. Men jeg hører om din kanal. Hvordan har du tænkt dig at udbygge dine subscribers? Tallet på dem altså. Ja, det vigtigste for mig er, at jeg kan være nogenlunde konsekvent med, hvornår jeg udgiver ting. Okay. Altså, kan jeg komme op på forhåbentlig at udgive en video hver anden uge, ideelt hver uge, så tror jeg, det gør en kæmpe forskel. Ja. Og så udnytter jeg jo meget. Jeg har et kendskab til en masse danske golfspillere igennem mit arbejde ved Golfmagasinet. Ja. Så jeg kan få nogle af dem ud at spille. Senest var jeg ude at spille med Smilla Sønderby, som har vundet på den bedste europæiske tour for kvinder. Ja. Bruger jeg deres navnkyndige navne, og så tænker jeg bare, at det handler om at have det sjovt og ikke være så... jeg tror meget, at det her game handler om at ikke at være så ops på, at du skal spille det smukkeste golf, for du har ikke det smukkeste slag, og man spiller, som man er. Altså, det skal være relaterbart, sagde du sidst, ikke? Ja. Jamen, det er jeg helt med på. Et helt normalt 5-jern, bare ned foran bunkeren dernede, uden at tage nogen risici. Og så kan Frederik tage driveren frem. Den når ikke i driver eller i bunker, vel? Nej, det tror jeg ikke. Jeg vil bare ikke have den så meget til højre. Nej, jeg ser den ikke. Mener du, kan jeg slå driveren? Ja, det vil jeg mene. Altså, der er 196 op til bunkeren. Det kan det jern her ikke slå. Okay. Eller det kan jeg i hvert fald ikke med det her jern. Nej. Jeg gør det.
Ja. Du ligger der, og selv hvis det er i bunker, så er det heller ikke en katastrofe. Det er bare en fairway bunker. Lad os få introduceret driveren. Der er 2 udfald. Perfekt lige nede i midten eller i venstre, og det er nede i midten. Det er også noget af det, jeg lærte af Smilla. Vi tager venstre. Der er ikke noget derude. Vi tager i midten. Du skal ikke trække for meget med højre, så du rører til venstre. Det skal jeg nok, Peter. Det var det, du selv sagde. For fanden da. Please, nu. vær Det gjorde den ikke. Vi stoler på, at den anden ligger nede foran bunkeren. 116. 116. 116. Lidt flyerleje. Ja, var du i hånden? En 50 grader. Ja. Okay. Det er et lækkert slag. Ja, Der var den. den tror jeg godt, vi kan lide, den der. Der var den. Super. Det er altid godt, efter man har hakket et drive ud i venstre. Så rent faktisk lige lægge den op. Til en birdie chance. Længe leve scramble. Lige præcis. Nå. Gør det, Jens. Kommer den ikke? Hop, venstre. Ja, den lytter da. Ja, men den er ikke tæt på. Alright. Ej, jeg tror, vi går med min. Yes, det gør vi. Det er pot for birdie. Det er det handler om. Sådan. Nå, men det kan være, at vi skal tage den igen, Jens. Jo. Nu tog vi det lige på min kanal. Ja. Så vidt jeg har forstået, er det her første video, der kommer ud på din? Eller når du har lavet noget inden? Ja, jeg skal jo til nogle turneringer Ja. i næste uge og ugen efter og sådan noget. Men altså, hvor det er virkelig sådan, hvor vi er ude og spille flere huller og sådan noget. Ja. Fordi altså, når jeg går til de her turneringer, Jeg tror sgu min er der. Det kan jeg ikke cover. Er det din? Ja, den var her. Ja, du skulle ud og spille nogle turneringer. Ja, lige præcis. Så der kommer lidt content der, ikke? Men, Ja. men Men hvad er det? Bliver det sådan nogle matches ligesom det her, eller bliver det sådan lidt mere nogle vlogs, eller hvad? Ja, altså det bliver meget kortere. Ja. Også. Og så er der måske 2-3 slag fra turneringen og sådan Okay. noget. Nogle pots og sådan noget, ikke? Ja. Det er ikke sådan, hvor hele runden er filmet. Det er det ikke. Okay. I hvert fald ikke på nuværende tidspunkt. Ikke? Nej. Så Men det kan også være, at der er nogle af de der turneringer, der ikke er så glade for, at man render rundt med kamera, når man spiller, ikke? jamen det er blevet et tema, ikke? Men jeg tror på de her turneringer her, der tror jeg egentlig, de er ok med det. Ja, og siger med det amatører, så er der måske lidt lige mere. præcis, lige præcis. Så jeg har nogle venner, der har gjort det, og Okay. der har ikke været noget ballade der. Alright, lad os lave en birdie. Ja, nu skal vi til at have nogle birdies. Ja. Vi fandt faktisk min bold, som lå okay. Men ja, nu slog vi nogle gode slag på Jens' tee-bold der, så spiller vi den i stedet for. Men det vil så sige, at jeg ikke har mistet nogen bold på bagni endnu. Jeg tror, det er en anelse ned ad bakke. Ja, lidt højre venstre. Ja. Men vi har lige forkanten her, vi skal have med i spillet. Yes. Kommer den jo nok til at hoppe lidt. Som tidligere prøver jeg at give Jens pottet linjen. Og så ser vi. Det er hårdt. Okay. Alt for hårdt. Jeg troede, den ville hoppe mod mere, tage noget mere fart fra. Nej. Så, nå. Men den gjorde ikke det helt store derinde. Nej, den er selvfølgelig også hamret igennem breaket. Ja, det er så rigtigt. Jeg tror altså sætte den inden for hulkanten. Ja, altså nu skal vi bare lige være sikre på, at vi laver par her, så... Træt. Det er sindssygt, hvor langsom den er, når det går ned ad bakke. Verdensklasse. Sådan, Jens. Par start. Vi skal til at have nogle birdies. Ja, men, vi vil ikke have noget imod det. Der er mange huller tilbage på bagnen. Nu starter vi maskinen. Ja. Det er the back nine hustle. Det er det. Jens' back nine hustle. Ja, lige præcis. Vores back nine hustle i dag. Ja, det er det. 192 anelse op ad bakke. Prøv at lave det samme slag, som jeg gjorde på, hvad var det? Hul 3, eller hvad var det var? Hul 2. Jeg kan ikke huske det. Men jeg tror, det er det, der er slaget. Vi prøver. Hvad slår du? Hvad slår du? 6 jern. Ja.
det er godt. Pas. Ej, den er kort. Jeg stod også med mit 5-jern, det var bare bange for, at vi ville flyve den. Nå. Ja. Jeg tror, det er det okay indspil, vi har der. Men der var altså linjen, den var lige på, du. Lige på pinden. Alright. Jeg prøver at gå bare ramme midten af greenen. Det er ikke her, vi skal ud og lave Hollywood-slag. Nu vidste jeg den til højre, og så var mod pinden. Ja tak, den tager vi. Sådan. Det er sgu ikke noget dårligt mistet. Ja, lidt heldig må man sgu også være. Ja. Men det var ikke det, jeg ville. Verdensklasse. Vi har et birdie putt på et af de sværeste par 300. Ja tak. Den tager vi. Det er godt nok også en gigantisk green, det her. Hvis vi lige havde vidst det på forhånd, så kunne man godt være, at man var mere tryg i at smide et jern på mere. Men er det ikke der, man kigger på det der kort? Jo. Hvis man er lige så god som Jens, så gør man. Men hvis man er lige så dårlig som mig, så lægger man ikke så meget mærke til det. Lidt højre venstre. Det synes jeg siger hver gang. Lidt højre venstre. Hvad tænker du? Jeg tænker ikke det helt store. Nej, jeg synes egentlig. Jeg prøver at sætte den ind i, og så... Ja. Jeg synes, den stak af lige før. Ja, den begyndte at rulle lidt uroligt. Skal vi ikke lige tage den her, så har du den, Jens? Ja. Stensikker par. Jens med mulighed for birdie. Du chipper? Yes. Løb. Så Løb. Åh. Kom igen. Det var godt, du lige havde mig der. Ja. Sådan er det. Par. Så er det svært at komme 5 under, når vi ikke laver birdies. Ja, nu kommer det. Det er nu. Vi skal til et par 5-hul nu. Er det en svær en, den her? Nej, det tror jeg egentlig ikke. Altså, den er lang, så vi kan nok ikke nå den i 2, men lad os prøve at få den tæt deroppe af, så vi har et relativt kort indspil. Så kan det være, at vi kan ramme greens ordentligt fra den afstand og lave birdie. For at se. Yes. Skal jeg starte? Ja. Så dår den bare overhovedet ikke. Den er fuldstændig lige. Men der er altså no harm there. Nej, jeg tænker, den er fin i spil. Ja. Men vi er lige lidt ude at flirte med out of bouncen. Ja. Men så du det, Peter, den var lige. Det var fordi, jeg ikke brugte højre hånden. Var det ikke det, du sagde til mig? Okay. Jeg tror, den er lidt bedre end min. En det er ikke del bedre. Bedste, men den er i spil. Ja. Hvordan ser de skema ud nu så? Fordi nu, du er jo amatørspiller. Ja. Og går efter seniorturen, Legends-turen i Europa. Ja. Hvordan ser vejen ud dertil? Altså, hvordan kommer du dertil? Jamen altså, som min dag er bygget op nu, så har jeg noget arbejde om morgenen med nogle ejendom, jeg har. Og så bruger jeg morgenen på det. Og så om eftermiddagen, der handler det om golf. Ja. Og de aktiviteter rundt om det, altså med som sagt stretching, fysio og så videre frem til det, ikke? Så det er sådan, dagen ser ud, og så skal jeg selvfølgelig blive bedre og bedre, ikke? Ja. Og der er vej, altså der er et godt stykke vej nu, ikke? Ja. Men hvad med kvalifikationer og sådan noget? Ja, men der skal jo sørge for at komme så højt op i wagger, jeg overhovedet kan. Ja. Ikke? Så hvis du filtrerer wagger i Europa nu på europæere, der er over 45 år, så er det top 50 på nuværende tidspunkt. Ikke? Det er meget stærkt. Ja, men der skal så også siges, det kan også godt være, at der er en del folk over 45, som ikke har deres fødselsdato inde i wagger. Ja, okay. Det skal lige så der til siges. Ja. Men det er sådan det eneste, sådan, jeg egentlig kan forholde mig til lige nu. Men altså, det handler om, og det i første linje handler det om at blive ved med at klemme på og blive bedre og bedre og bedre. Ja. Det er det handler om. Det gør det uanset om man er 50 eller om man er 15. Ja, det tror jeg egentlig. Ja. Smukt. Og jeg hygger mig med det, så jeg kører på. Det er i hvert fald hyggeligt i dag.
Altså lige efter det, vi kan se derude, så går det bare ned og bakke til greenen. Så vil vi slå op fra, eller vil vi slå ned fra? Altså jeg tænker umiddelbart at slå op fra for en sikkerheds skyld. Okay, så hvis vi måler hen til det træ derude til højre, ja. Er det sådan mere eller mindre der, hvor vi vil lægge så, tror du? Ja, det tænker jeg. Ikke sådan der. Ja, Jens, jeg har brug for dig. Hvad skal jeg slå? 100? Ja, jeg slår de der 170? Ja. Er det, vi går efter? Ja. Er det slemt, hvis den er lidt mindre? Ja, hvad siger du? Skal den hellere være mere eller mindre, hvis det er? Ej, bare 170. Det gør ikke noget, hvis den er lidt mere. Okay. Heller ikke noget, hvis den er lidt mindre. Alright. Lidt et venstre hop, tak. Ja, der er det perfekt, den der. Så skulle vi nok have brugt den. Ja, alright. Okay. Sådan er det. Jeg blev lige overrasket. Ja, det kan vi hæve. Ja. Vi havde ikke lige regnet med, at der var en bunker. Den er lige, hvor vi vil have den ud for træet for distancen, men ja, det er der ikke nok at ved. Men den ligger jo fint nok i bunkeren. Det er ikke som om, der er noget vildt noget, vi skal over. Der er 117. 117 og lidt ned ad bakke. Ned ad bakke, og vi skal ikke for langt, går jeg ud fra. Nej, langt er problemet. Ja. Ja. Løb. Det var alle dage det der, jeg var bange for, men jeg vil heller ikke smide for meget jern på. For den blev for lang. Jeg tænker, jeg kører hen lige og kigger. Ja, det må jeg meget gerne. Okay, jeg er lige kørt hen for at se Jens' slag fra bunkeren nu. Der efterlod vi os ikke lige verdens bedste sted. Men ja, hvis man vil på Legends tur, så skal man nok kunne sådan nogle slag, så lad os se, hvad han putter off. Skal den sætte sig? Skal den sætte sig? Sæt. Fint slag, Jens. Godt slag. Jeg ramte den særlig godt, men han er glad for den dernede, så det er godt. Den tager vi. Det er ikke det mest spændende, du nogensinde har filmet. Sådan noget bunker, der bliver revet. Efter der er stået 3 mand i den. Ja, Jens' bolden endte som nævnt lige bag sådan et område, der er under reparation. Så tænker vi dropper den her hen, bare ikke tættere på hullet jo. Ja, jeg har lige målt, så det er 11 skridt. Ja. Så lad os, der hvor hvis du vi står, tager 11 skridt. Er det vi gør? Ja, herfra tror jeg. Her har vi et frit pot, uden at der er noget 1, område 2, i vejen. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Her. Der. Skal vi herop? Ja. Godt. Noget af en hældning på det her. Ja, lidt skateboardbane. Ja. Altså, jeg tror højre venstre i starten jo naturligvis ned ad bakke. Og så kommer den til at være ret lige. Det sidste stykke. Jeg tror, at til sidst der går den... Og ikke går venstre og højre til sidst? Jo. Jeg tænker, jeg prøver lige at sætte den lidt højere om her. Ja. Og så kan vi se, hvad den gør til sidst, når du skal potte. Selv. Ej, det er godt pot. Ja, okay, den falder lidt højere, venstre højre. Jeg tror ikke. Så hvis du sætter den cirka på min bold der, så tror jeg, den er god. Sikker par. Yes. Fald. Den fik forsøget. Ja, det var noget værre noget, det der. I skal tære på. Det var vores anslag, der koster os, at vi ikke vidste, bunkeren var der. Ja, det var lidt noget fis, men altså. Det sværeste slag i golf, fairway, altså en kort fairway bunker. Ja, det siger man jo, de der 50 meter bunkerslag der, ikke? Ja. Som jeg husker det her, Jens. Overhovedet ikke nogen driver i spil her. Nej. Altså det træ, der står deroppe i venstre side af linjen, lys. Hvis det kalder... Ja. Den lyse stamme. Ja, lige præcis. Ja. Hvis du kan lande den der, så har du et rigtig fint slag ind. Okay. Du kan se, den står omkring det gule, eller den røde der. Ja, okay. Lige, den står vel her omkring, eller sådan noget, det træ der. Og så går det meget ned til greenen. Altså her skal vi bare sørge for at få den rigtige spil. Ja, 170 meter. Og så tager vi os sammen med spillet, med slaget ind. Hvor har du i hånden? 6 jern. Ja.
Så jeg tænker at starte den lidt op langs venstre, og forhåbentlig fade den lidt indad. Yes. Fade. Ja, den fader også. Ikke nok. Ja, nok til den er på fairway, er den, ikke? Jeg tror måske lige, den kan trille igennem. Virkelig? Ja, og jeg tror, vi kan godt... Altså, den skal gerne højere end det. Mere højere end den der, hvis vi skal have helt perfekt. Ja. Jeg kan være lidt nervøs for, om vi får nogle grenevejen derfra. Okay. Men så prøver vi at få den lidt mere til højre. Der var ikke meget fra god. Ja. Vi får se. Det kan godt være, at vi ender med at bruge din faktisk, fordi den er kortere. Det var ikke så godt. Nu kommer vi jo til de huller, Jens, her. Ja. Hvor der er... Altså, det synes jeg er nogle af de fedeste, de har overhovedet her i Jelling. Her the finish. Ja. Ja. Især, altså det her kan jeg skide godt lide, også fordi det er et par 4-hul, der er svært. Og du skal ikke slå driver. Nej. Jeg elsker de, og den er meget snæver. Lige så snart vi når dogleg højre her, så kan du se greenen ned, ikke? Der går meget ned ad bakke. Ja. Det er virkelig nogle fantastiske huller, de har her. Par 5-hullet også. Din ligger der. Ja. Ja, okay. Se, tror ja, det er sådan nogle, når man lige har været her engang, så det hjælper lige på det. Ja, ligger det er derinde, tror jeg. Jeg tror ikke, du har et slag. Nej, jeg har ikke noget slag. Vi er på din. Yes. 132, det går meget ned ad bakke. Jeg tror nærmest, jeg vil spille den på de der 113, min siger, der er til forkant. Så lidt? Okay. Ja, vi er lidt tilbage på det samme, som vi havde på det der par 4-hul i den første video. Den over. Ja. Altså ikke helt lige så meget, men... Og her, den skal så godt nok også lige draws rundt jo. Eller fades rundt. Fades rundt i hvert fald, ja. Jeg prøver, så kan du se. Ja. Ja, okay. Den skal så ikke shankes i højre. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har slået en shank. Ja. Jeg har brug for dig, Jens. Ja. Nu må vi se, hvad jeg kan ramme her. For... Jeg tror bare, vi prøver på at lave et eller andet, der kommer på green på en eller anden måde. Ja. Fade. Ja, lige lidt kort. Jamen, det er lige meget. Ja. Det er lige meget, vi skulle ikke ud og lave noget ballade der. Det er skide godt. Godt slag. Tak. Vi har fået lidt dansk sommervejr. Det er fantastisk, hva'? Ja, det er dejligt. Se der, den friske luft. Prøv lige at se udsigten ude bag greenen. Jeg har lige shanket 5. bold væk fra i dag. Men altså, ja, så må jeg hellere få en med. Hov. Og nu kommer Tordener. Det er altså lige over os, er det ikke? Jeg synes ikke rigtigt, jeg hører noget, men... Det er godt. Gå i! Gå i! Yes! Nej! Hvordan går den ikke i? Jeg troede, du havde den. Ej, hvis fladet ikke havde været i, Jens. Ja, så var det gået i. 100 på. Nej. Det er bittert. Nå. Men nonetheless, super chip. Der popper den lige i. Så tager jeg det flag op, og så har du muligheden nu. Men den var så fin fra lige da du ramte den af. Men hvis fladet bringer uheld, så må vi tage det ud. Ja, det er det. Ja, ikke noget tosset forsøg. Hvor ærgerligt, mand. Men en sikker par. Og vi skal til det svære par 5-hul nu, mener jeg. Er det nu? Eller så er det et par 4-hullet. Jeg kan ikke helt huske det. Vi ser. Nej. Det var så tæt på. Der så jeg lige hele... så laver vi lige et... Ja, hele min runde blev reddet der. Men fra da du ramte den til den landede, og så tog den bare kurs mod hullet. Jeg troede, du havde den. Jeg var stensikker på, at den var i. Ja. Altså, jeg kunne slet ikke se, også fordi jeg synes jo ikke, den havde meget fart på. Nej. Prøv lige at se den udsigt der. Ja, det er smukt. What a beautiful view. Det er sgu Jelling. Værsgo, mine damer her. Hold nu kæft. Det er par 4-hullet nu, kan jeg se. Par 5-hullet venter lige om lidt, så. Det må være næste. Hold kæft, mand. Selvom det regner, så er det sgu skønt. Sådan.
Det her mener jeg er et, hvor der er nogle ulykker rundt omkring. Ja. Hvad har vi? 308 meter kun. Ja. Det er egentlig, altså... Og så er der en eller anden sø, det er den der nede. Det er den, der står lige ved siden af det træ, der er. Og der er kun 200 meter til over den sø. Ja. Ja, 172 står det træ der. Så jeg kører træwood. Ja. Nej, Jens Buk. Den ser jeg ikke. Der sker ikke noget ved det, tror jeg. Hvor er vi henne? Vi er over på helt over i den højre side af fairwayen. Okay, men den er i spil? Ja, på fairwayen. Skal jeg slå driveren? Ja. Okay. Det synes jeg. Godt. Så stadigvæk hen over det træ der søen, og så forhåbentlig med en draw rundt om. Flyv. Det var vi enige om. Ja. Den er perfekt. Fint, den tager vi. Den var ikke ramt helt godt, men den er perfekt. Nå, hvad har 75. du? 75? Yes. Lidt op ad bakke? Yes. Det er det samme slag, som vi havde indtil det par 5, hvor vi lavede birdie. Rammer lige lidt tykt. Flyv. Ja, den er ikke tosset. Den er der. Ja. Den er der. Jeg tror, der er et birdie pot der. Skal du flyve? Nej. Vi får at se det op. Det er det ikke. I og med, det var dit gode indspil, og jeg ikke rigtig huller noget, så tror jeg, det er en god idé, hvis du potter efter mig. Løb. Fuldstændig lige. Yes. Nej. Så potter jeg ikke til den. Nej, nok er vi. Jeg skulle lige væk fra det mindset om, at det var mig, der pottede først, så den skulle være givet. Det er jo efter 2 gode slag. Ja. Sådan er det. Er du okay? Du vil ikke komme til skade. Jeg har ikke tegnet arbejdsskadeforsikring på dig. Ja. Altså, den er så straight, som det kan komme. Ja. Med din fade vil jeg faktisk bare sige ud mod det træ venstre der, så fade den indad. Ja. Hvor jeg måske sigter mere over mod højre, og så drawer den indad. Men hvis du laver et super drive, er det så tænkbart at komme på eller ej? Det kan vi godt. Okay. Super drive. Super drive. Og det er et meget stort vist, Peter, men det siger vi ikke. Tjekker ud, og du... Ja, det er det, vi gør. Vi snakker ikke om det, vi ikke kommer til at gøre. Vi snakker om det, vi kommer til at gøre. 300 meter lige ud midt i fairwayen, Peter. Klar? Det er et godt drive, mand. Tak skal du have. Verdensklasse. Bum, der er næsten ikke nogen grund til at slå. Ej jo, du skal slå længere. Så er der pres på, venner. Ja. Vi får at se, men den ligger i hvert fald safe and sound derude. Trill. Det gør den også. Ja, hvis det ikke var, fordi det lige har pisset ned i 20 minutter, så tror jeg faktisk, den har været rigtig god. Lidt længere. Men den er fin, vi tager den, gør vi ikke? Jo, jeg ved ikke, om det er nok af dig, fordi du carrier den lidt længere. Vi får at se. Den slaget var der. Hvis du lægger den sikkert op. Men hvad hvis jeg lægger den bare op i... Så vi har bunkeren ude at spille, ikke? Ja, venstre om der. Op til det der træ, du kan se, der står relativt isoleret. Helt sikkert. I den linje, ikke? Ja, gør det. Så har jeg frihed til at give den, lige præcis. Give den et skud med mit træjern. Eller trækul. Yes. Der ramte jeg aldrig. Jeg havde tænkt over, at jeg skulle lave DOD. Jeg prøver at smide min trækølle på. Lidt venstre-højre faden. Forhåbentlig starter den ud mod det træ der. Oppe, og så fader den indad. Vi ligger sikkert deroppe, så vi giver den et skud. Flyv! Flyv! Nej, den er i bunker. Nej, den er sgu kort.
Der tror jeg, vi får et fint chip. Den kan vi en fin chip, kan vi ikke? Jo, det tror jeg sagtens. Pitch, ja. Jo, fint. Hvis det ikke lige havde pisset ned i 20 minutter, som sagt, så tror jeg altså, vi havde nået den i 2. Ja. Men måske. Vi klager ikke. Måske. Jeg har nu slået en driver og en trækølle, Peter, og jeg har ikke slået en bold væk på det hul her. Kæmpe cadeau. Jelling Golfklub, venner. Det her er derfor, jeg har drømt om det her par 5-hul siden jeg spillede det for 2 år siden. Sikke en bane. Skal ind ud og spille den, hvis I får muligheden for det. Nå. Et chip lige ind og land. Skal vi have ordentlig kontakt på den her. Nå. Det var alle dage i risikoen. Ja. Det sker nogle gange. Det er lidt, altså når man står på sådan en hang, så kan det godt, blive lidt anderledes. Jeg var også for opslugt i det, jeg lige har stået og kigget på. Jeg havde slet ikke koncentreret til slaget. Nå. Jeg har lidt mindre loft. Jeg har 52. Okay. Og så... Sæt. Kæft, det er dårligt. Kom ned. Det er så dårligt. Ej, der er vi altså ikke stolte af os. Ej, mand. Nå. Er du sindssygt. Der misser vi en stor birdie-mulighed. Ja, meget højre venstre. Jeg synes, vi skal gå tilbage til airpotter først. Ja, okay. Jamen, jeg tror ikke ved din potning. Så kan jeg vise dig linjen, og selvom vi ikke har holedet de lange endnu, så... Det er et gammelt pitchmærke her. Rolig nu. Rolig. Ram hullet. Den er ikke givet. Men den er også der, hvor jeg vil. Din linje er faktisk god. Ja. Din linje er god. Havde den været rolig. Jeg tror nu nok, den skal være et sted, hvor vi holder den her. Bliv oppe. Jeg er så miserabelt. Jeg samler mig selv op lidt nu. Synes du gør det fra ruiner? Hvad siger du? Synes du gør det godt? Verdensklasse. Godt. Desværre ikke den birdie, vi ledte efter. Men vi er par. Par igen. -2 med 2 huller, så vi er ude efter en eagle nu. Nu bliver det svært. Men vi spiller fint. Nu er det blevet rigtig sommer i Danmark. Specielt her i Jelling. Lokal. Pisvær, for bare at sige det på godt dansk. Står ned i lårfede stænger, og så tordner det ordentligt købet også, så vi kan ikke engang spille igennem det. Jamen problemet er, at det lyner. Nej? Altså, vi blev enige om, altså, hvis det kun er 2 huller, så havde vi gjort i torden og regn. Men nu lyner det også sådan for real. Så nu ser vi, hvor lang tid det bliver ved. Men forhåbentlig stopper lynene, og så kan vi tage de der 2 huller. Jeg håber, I kan høre det derude. Ja. Nå, men første video var vi nødt til at stoppe tidligt, fordi det kan simpelthen ikke spille i det her. Så jeg tror, vi er nødt til at trække stikket. Ja, jeg tror, vi bliver nødt til at sige 17. og 18. hul her på Jellings ellers fantastiske golfbane. Kommer det ikke til at blive den her omgang. Vi må næste gang du er i Danmark, må vi prøve igen. Prøv om vinteren. Ja. Det er bedre vejr. Altså, det pisser ned og bliver ved med at tårne. Nej, men det stopper ikke lige nu. Så vi slutter efter 16 spillede huller. Ja, 2 under. 2 under. Ja, det var i starten. Og så har vi undskyldningen. Vi havde lavet eagle birdie til sidst, og så var vi gået 5 under selvfølgelig. Jamen, det ved alle. Ja. Det er selv sagt. Det ved alle. Ja. Så det er det for den gang. Mange tak, fordi I kiggede med. Og så må jeg se, om jeg kan lave en video næste gang, hvor vi spiller alle 18 minutter. I må hygge jer. Tak skal I have.